Her har vi havesneglen. Den lever i haver og i skove. Den lever mest der, hvor der er noget kalk i jorden, som den kan bygge sit sneglehus af. Sneglehuset kan være gult, det kan være rødt, det kan være stribet, og hele sneglen er cirka 2 centimeter lang. Men hvor langt kan, eller hvor hurtigt kan sådan en snegl egentlig kravle? Hvor mange kilometer i timen kan den komme op på? Det vil jeg prøve at finde ud af. Så her har vi havesneglen fra hjemmefra, fra min have, som jeg fandt i kompostbunken. Så tænkte jeg, det må jeg prøve at lave en undersøgelse af, hvor hurtigt kan den bevæge sig. Så jeg fik den lagt op på en lille plastikbakke og en tegnetrekant, en lineal. Og nu skal vi lige have sneglen til at vågne op her efter sådan en flytning, så kan den godt være lidt genert. Jo. Så er den klar. Så har jeg lavet en lidt hurtigere optagelse, og for lige at finde ud af, hvor hurtigt det går, så har jeg lige fotograferet mit ur her. Og cirka 4 sekunder optagelse svarer til 1 minut. Så på 4 sekunder, der kravler den 2 centimeter. Det må jeg lige prøve at regne ud. Altså på 1 minut kravler den 2 centimeter. Det bliver til 1,2 meter i timen.